Det er Alex, og velkommen tilbage til Matrix-serveren. Vi er herude ved det her Ocean Monument Temple, halløjsa. Og jeg har haft rigtig travlt herude, som I nok kan se. Jeg har snart fået fjernet alt vandet. I går havde Saki en livestream, hvor ham, Saki og Kovatis og Nufi kom med herud og hjalp en hel masse med at fylde sand i de her... fjerner alt det her vand her, simpelthen ved at putte sand i. Men der er, se, der er sådan en gut dernede, vi lige skal have. Ja, kan du gå ikke? Og pile du er bare overhovedet ikke under vand. Kan du... Kom her. Kan jeg ramme ham? Kom du her. Det er virkelig svært at ramme. Du kan stadigvæk ramme dem, men... op, oh, jeg tror han døde. Yes. Okay, der er en mere, men han er i rummet ved siden af. Vi prøvede at bruge svampe, men det er simpelthen hurtigere bare at... put sand i, og så fjerne sand igen. Så jeg skal lige putte lidt mere sand i her. Sådan. Og så kan vi lige tage to stakker mere. Og så svømmer jeg bare frem og tilbage her. I går i forbindelse med livestreamen, der var Kovacs så rar, at han hernede på bunden af det her, der puttede han nogle half slabs. Sådan så det sand, vi puttede i, eller det, så mig, der fandt dem i dan, det sand, vi puttede i, det bare forsvandt ned på bunden af havet. Det bliver jo, hvis du smider sand, eller hvilken som helst blok, som er påvirket af tyngdekraften, som sand og grus for eksempel, hvis det lander oven på en half-slab, så kan det ikke lande, så bliver det bare destrueret og lavet om til en entity igen. Så jeg forsøgte i går at komme ned på bunden og fjerne de der half-slabs, men på det tidspunkt, der var der så mange af de her gutter herinde. Au, prøv at se, hvor meget skade de gør. De er simpelthen så onde. Kan du gå væk? Så jeg døde, og jeg mister alle mine ting på, når min bue her. Og så de bukser, jeg har på. Kan du komme væk? Så jeg har været i gang med at lave nyt udstyr i dag. Sådan. Og så... ej. Yes, godt. Så jeg har ikke noget armor heroppe. Det er de bukser, jeg overlevede med, eller som overlevede. Og så har jeg lavet nogle nye støvler, og jeg har lavet en ny svær. Skål, og ja, det var vist alt, jeg nåede at lave, fordi jeg vidste, at jeg skulle bare herud og lægge sand her tilbage i hullet, så det betød ikke så meget. Og nu forsvinder min night vision potion. Det gør ikke så meget, fordi jeg vil bare lige have den, så jeg kunne vise jer. Og jeg så, jeg kunne finde de der half slabs der tidligere, så jeg har brugt et par night vision potions herude. Jeg har også været hele vejen rundt og lavet sådan en mur af sten, som I kan se her. Og jeg har brugt mange timer herude. Altså, vi brugte alle fire i går, der brugte vi et par timer herude på at putte sand ned og fjerne sand igen. Og det gør vi simpelthen ved, at... vi skal lige se. Vi skal lige have den der væk. Jeg ved ikke, hvorfor den hænger der i luften. Så vi hopper herned, og så fjerner vi den nederste og sætter en fakkel. Og så er den måde, får vi sand tilbage igen. Jeg ved ikke lige, hvorfor den der ikke faldt ned. Så det har jeg været i gang med i lang tid. Og når jeg så er færdig, når jeg har fået fjernet alt vandet her, så skal jeg have fjernet hele templet. Lad os lige samle det her op. Væk mere. Sådan. Så fik vi, fik vi noget sand igen. Så skal jeg have gravet hele templet væk her. Jeg har fjernet meget af det allerede. I et forsøg på at få mine ting tilbage i går, der gravede jeg ud nedenunder, og Saki hjalp mig, men det lykkedes ikke så godt, fordi der er simpelthen, når der er så mange af dem her, de gør så meget skade, når vi spiller her på hard. Geronimo! Godt, godt, godt. Au, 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 au. Hvor skal du hen? Godt væk. Tak. Så vi gravede et hul her nedenunder, for at lukke vandet ud, og så se om jeg kunne få nogle af mine ting på den måde. Men det er simpelthen så farligt at være derinde. De gør så meget skade. Så jeg fik ikke... jeg fik som sagt to eller tre af mine ting tilbage, og det var det. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil fortsætte her. Se, der er noget her, der skal graves væk. Det kan vi lige tage. Jo. Væk med jer. Sådan. Så jeg vil fortsætte. Jeg vil bare lige vise jer det her, inden jeg kommer alt for langt. Og så ses vi, når jeg kommer lidt længere. Så har jeg fået alt vandet væk. Okay, hvad så kan jeg komme lige ind? Og der har jeg 2 minutter, så gik han igen.
Så nu skal jeg sådan set bare fjerne alt det her. Jeg bruger det her torch-trick selvfølgelig. Men der er også, nogle gange så er der lige sådan en lommer med noget vand i. Fordi der har været efterladt nogle svampe her og der. Deroppe for oven. Så skal jeg lige op og placere nogle enkelte blokke. For ligesom at fjerne det der. Ui. Men jeg synes nu også det er sjovt bare at gå amok for sand med en skovl. Så det gør jeg også lidt. Vi kan lige prøve at se, om vi kan komme op ovenpå det faktisk, fordi det vil være et ordentligt bjerg. Hov, det gik ikke så godt for den der enderpøl. Giv mig de der ting. Yay. Så alt vand er væk. Jeg har fået sandet det hele væk. Så nu skal jeg bare fjerne alt det her sand, og så skal vi i gang med at fjerne alt det her. Hele det her tempel her. Men det er sådan, det ser ud, når ikke der er noget vand, så ser et underwater temple, det ser sådan her ud. Men det kan vi se lidt bedre, når jeg får fjernet det her sand, så jeg fortsætter. Og så er vi der næste sted. Åh, det her, det er mange, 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 mange timers arbejde. Mange timer at komme her til. 10 timer i går, tror jeg, og jeg ved ikke engang, hvor mange i dag. Men jeg bliver, når jeg går i gang med sådan noget her, så bliver jeg stedig. Og så vælger jeg bare at have det færdigt. Jeg kan ikke samle mere op. Hov, nu kan jeg kaste. Joink, der er med dig. Og så der er med dig. Og så skal vi lige tilbage og se. Yes, prøv at se her. Ingenting tilbage. Var det smukt. Alt sandet er væk. Der er stadigvæk lidt her der nedenunder, for eksempel dernede, og indenunder noget af det her er der også stadigvæk sand. Men prøv lige at se det her. Er det ikke smukt? Lad os prøve at se, om vi kan komme her på toppen. Så kan vi prøve at... Hov, det var ikke det, jeg ville. Bare lige hoppe lidt op, så vi kan se. Så som jeg sang om i sidste episode, så er jeg gået ud til hjørnerne af templet. Og så er jeg gået en blok længere ud, og så har jeg lavet en mur hele vejen rundt om af de der, hvad hedder de, stone bricks. Fordi dem kan jeg godt lide, og dem havde jeg masser af. Så nu skal vi sådan set bare, næste trin er at mine hele templet væk. Og når hele templet det er væk, så kan vi gå i gang med at bygge farmen. Men der kommer til at gå mange, mange, mange timer, før vi kommer dertil. Jeg vil bare lige optage lidt fremskridt. Det kan godt være, at den her video den kommer til at gå over et par dage, fordi jeg tror ikke, jeg kan nå at gøre det hele i dag. Og jeg tror heller ikke, jeg gider at sidde med headset på hele dagen, fordi det er der en grund til, når man bare sådan sidder og miner. Så jeg vil mine videre her, og så vise jer, når jeg har kommet lidt længere. Jeg tænker lige, at jeg vil prøve at sætte sådan et en beacon fætter op herude, fordi der er meget af det her, der skal væk. Og jeg ved faktisk ikke, om det har nogen indflydelse. Altså om haste hjælper på de her blokke her. Det har jeg aldrig prøvet, tror jeg. Så, men nu kan vi i hvert fald prøve. Lad os se, vi skal have... Hvor er midten? Går den her længere ud? Ja, den går også længere ud. Okay, lad os lige fjerne det her. Så jeg kan se, hvad jeg laver. Sådan, så skal vi have her. Så skal vi have 5x5. Sådan. Så er det godt, vi har den der guldfarm, der er alt det guld, jeg bruger hele tiden. Okay, så skal vi have 3x3. Oh, nej. Der, og tænd. Yes. Okay, haste 2. Giv mig. Haste 2. Ja. Amok. Okay, det er rigtig rart. Jeg skulle gerne gå lidt hurtigere for det her tempel her minet væk. Så lad os lige prøve at komme op og se, hvor langt der egentlig er nået her. Okay, her. Så jeg har bare lige gravet lidt af det her væk. Jeg mistede min silk touch pick, da jeg døde i går. Så jeg måtte lige tilbage og hente en ny. Jeg har heldigvis nogle på lager, så vi kan lige få dem her. Jeg kan faktisk rigtig godt lide de her lysende blokke her, man kan få herude. Så. Men jeg skal mine, og jeg skal mine en hel del, så jeg vil sætte en film på. Og så vil jeg fjerne det her tempel, tror jeg. Så vi ses om et par timer. Jeg har taget load af templet her. Ja, undskyld. Og jeg synes lige, I skulle have lov til at se, hvordan det ser ud.
Så det er ikke sådan helt symmetrisk. Det rum, der er anderledes end det rum derovre, for eksempel. Der er sådan et underligt fire, sådan ni rum derovre, eller hvad man skal sige. Så jeg synes bare lige, I skulle se det. Jeg tror, Værsinger, han løber rundt der. Er det Mission? Okay. Men jeg vil bare lige vise jer, at det kan være, at jeg lige skulle gøre sådan her. Og så man kunne tage et screenshot. Sådan, så har vi noget til en video. Så jeg vil fortsætte. Vi ses. Det har ikke engang taget ret lang tid, det her. The Mission, han er herude og hjælpe. Det er rigtig rart. Men det tager i virkeligheden ikke ret lang tid, fordi der er masser af lufthuller imellem alle de her blokke her. Og med Haze 2, så går det simpelthen så stærkt. Det er virkelig skønt. Så jeg tror, det vil tage flere timer, men jeg tror, vi har brugt nogle 10 minutter at køre. Og det er allerede snart væk. Det er bare super dejligt. Vi skal ned her til Y40, som jeg er ved nu. Fordi jeg tror, de der fisk, Guardian der, jeg tror kun de spawner mellem, jeg tror det er 63 og 42 eller sådan en retning. Så der er ingen grund til at gå længere ned. Og desuden så er der også bare, der er vand lige hernede under. Over det meste af templet, mener jeg. Vi kan lige prøve at kigge. Vi skal lige have den rigtige blok. Den der. Så vi laver et hul her. Okay, der så. Der var der. Ja, se der. Der var grus derovre, men hvem er det, der har puttet? Det kan vi ikke have. Det skal se pænt ud. Så. Men jeg vil bare lige vise, hvor hurtigt det egentlig går. Det går super hurtigt. Vi har to, og vi har begge to haste efficiency 5 på vores hacker, så det går rigtig, rigtig hurtigt. Der må mangle, det er nok noget indgang, der har været her måske, så det må jeg fylde ud igen. Jamen, det kan jeg gøre senere. Så er vi stort set færdige nu. I var dejligt. Så er vi blevet færdige, og The Mission, han skal lære at flyve. Det kunne han ikke. Åh, stakkels gut. Ja. Åh, det var ikke pænt af mig. Godt klaret. Så vi har fået fjernet det hele. Jeg har fået lappet gulv. Der er stadigvæk et par fejl her og der. Dem skal jeg lige have fikset. Fordi jeg vil godt have det så ordentligt ud. Men jeg tror også, at der mangler en klat, der ligesom der er de der farver nogle der. Dem skal jeg have fikset. Og så skal jeg sådan set bare i gang med at bygge selve farmen herinde nu. Så jeg kan sådan set godt tage det her ned. Det får jeg ikke brug for yderligere. Ah, jeg sidder fast. Så tak for hjælpen deroppe. Det tog ikke ret lang tid, efter vi gik i gang, og vi var to, men i det hele taget med haste, så går det meget hurtigt. Så jeg vil tage det her væk, og så tror jeg, at vi ser i gang med at lave selve farmen nu her. Så vi er tilbage lige om lidt. Jeg vil lige vise, at selvom vi er i det her store, mørke område her, og der er kun dem, Mission og jeg, så er der ikke en eneste mob, der spawner herinde. Ingen creepers, zombies, skeletons, ingenting. Det eneste, der kan spawne herinde, det er fisk. Så det er ret fedt. Det er derfor, jeg har fjernet alle faklerne og sådan. Så nu skal jeg lige have kartet alt det her hjem, så skal jeg finde ud af, hvad vi skal bruge. Og så kan det være, at vi skal arbejde måske lidt mere på det der på det her farm. Ja, det var det, jeg forsøgte at komme i tanke om. Hvad laver han? Hvad finder han hernede? Det er der var et hul her, jeg har dækket, så. Hvad laver han? Kom op. Okay, jeg fortsætter. Okay, det er nu lidt senere på dagen. I kan se de her vines, jeg har puttet rundt langs kanten og vokset ned. Jeg ved ikke, om jeg nævnte tidligere, jeg har puttet dem på. Jeg har fået flyttet nogle ting herover, nogle ting væk herovre, og så har jeg prøvet at lave sådan nogle setups her. Fordi jeg vil lige finde ud af, hvordan og hvorledes jeg skal bygge den her farm. Så jeg har gjort, så man kan komme ned. Jeg havde nogle stiger i hjørnerne, før dem har fjernet. Den første, jeg lavede, det var den her inde i midten. Fordi jeg vil se, hvor højt op du skulle før, altså hvor højt op fra gulvet her, du skulle før,
Fiskene begynder at spawne, og jeg tror, de spawner i den øverste vandblok her. Måske også den næste øverste, jeg ved det ikke helt. Så prøver jeg at lave den samme. Det er jo, når jeg læste lidt om fiskene, så står at det er vigtigt, at du putter tag på. Så laver jeg nøjagtigt den samme. Og så putter jeg tag på, og så sker der det her. Wow. Okay, der er ikke så mange herinde lige nu, fordi jeg kiggede langt væk, og så gik jeg tilbage igen for at få dem til at despawn, for ligesom at lave en ordentlig test. Men I kan se, der er spawnet, hvad er der herinde? 1, 2, 3, der er i hvert fald 5-6 stykker, der er spawnet derinde, uden at der er nogen, der er spawnet ind i den der tank. Og jeg har set, hvor der har været 2 eller 3 her, og så har der været 40 derinde. Så vi skal helt sikkert have låg på, så det er meget vigtigt. Og til sidst, jeg tænkte, så vil jeg lige prøve at lave den sådan op i luften, som jeg tror... Wow. Okay, jeg tror, vi skal have dem her på afstand. De burde ikke have ret meget health, fordi de er faldet ned. Lad nu være. Lad være med at skyde. De har taget noget fall damage, fordi de er faldet ned deroppe fra, hvor de spawnede. Så vi burde kunne nakke dem her lidt på afstand. Kan du komme væk? Og så tænkte jeg, at jeg ville grave ned for at se, jamen, hvor langt skal de egentlig falde, før de dør af deres fall damage, fordi de har mere health end normale mobs. De har, jeg tror det er i stedet for 10 hjerter, så har de 15 hjerter health. For eksempel skelet og zombie og creeper og sådan noget, medmindre de har armor på. Hvis ikke de har armor på, så har de alle sammen 10 hjerter health. Og en enderman har 20 hjerter health, men de her fisk her, de har 15. Så de skal rent faktisk falde. Jeg testede det inde på en creative world, fordi jeg tænkte, det kan være, hvis det er nu er langt, så skal jeg grave og grave og grave, før jeg finder ud af, at det skal ikke derind. Det skal faktisk falde 34 blocks, før de dør. Så det tror jeg faktisk ikke, jeg vil lave. Jeg tror ikke, jeg vil lave et hul, der går 34 blokke ned fra det her. Det her, det er også lidt for højt. Så hvis vi går herop, så vi kan ramme den der blok. Det kunne vi så næsten ikke. Okay, vi tager stigen, inden jeg dør. Det her, jeg har bygget det her lidt for højt, fordi vandoverfladen er 63, og jeg tror, de spawner 1 eller 2 under vandoverfladen. Hvis vi går herop, så er vi på 63, 62, 61 er her, den her blok, tror jeg. Og hvis vi svømmer længere ned, så falder vi ud igennem bunden, og det er det, der er pointen. En anden ting, jeg vil teste her, det her nede, det er solide water source blocks. Det er alle sammen source blocks. Det her, der er kun source block øverst, og så løber vandet nedad, så de bliver skubbet ud. Men jeg tror som sagt, jeg tror de to øverste blokke her, de ikke tæller. Så hvis jeg skal lave den her, så skal jeg nok lige sænke den lidt. Og så skal jeg bygge den igen. Hernede på bunden har jeg skilte, signs, sådan så de kan falde igennem, men det stopper vandet deroppe. Så jeg tror, jeg skal sænke den der lidt. Så har vi fået nogen herinde endnu. Nu, hvad med herovre? Prøv lige, jeg tror lige, jeg sover, fordi vi kan stort set ikke se noget. Men jeg vil bare lige teste lidt, inden jeg gik i gang med at bygge herinde. For at finde ud af, skal jeg grave dybere ned, eller hvad skal vi gøre? Og det her med tag, det var faktisk ikke... Jeg vidste ikke, at det var så vigtigt her. I kan prøve at se, hvor mange der er herinde allerede. De spawner meget mere, når der er tag på. Og det har ikke noget med lyset at gøre. Det er noget at gøre med, om de water source blocks, eller de water blocks, fordi de kan også spawne i faldende vand eller løbende vand. Det er noget med, om vandet, om der er adgang til himmel. Sådan ligesom villagers skal have det, så skal dem her helst ikke have det. Og hvis jeg forstår det rigtigt inde på wikien, så er der en 95% chance for, at de ikke spawner, hvis der er adgang til overfladelys, altså til himlen. Og I kan se herinde, der er ingenting, der spawner i forhold til den derinde. Nej. Au, lad nu være. Au, hold op, nej, noget. Okay. Og I kan også se, at fiskene, de drukner ikke, eller så forkerter ikke, når de kommer uden for vandet. De behøver ikke have vand for at overleve. Okay, men jeg vil bare lige vise jer det her, inden jeg arbejder videre på det. Så vi ses lidt senere. Nå, jeg tror, vi skal til at stoppe den her video nu. Det kan godt være, at den ikke er så lang, men som I nok kan forstå, så har den taget meget, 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 meget lang tid at lave. Grave alt det her væk, og ja, det er et stort arbejde det her. Jeg har lavet den her farm en gang før, og jeg tror, der er bedre måder at gøre den på, så jeg vil prøve at vise os lidt mere på, hvordan man skal gøre det, og måske prøve at lave nogle flere forsøg herinde, men jeg vil stoppe videoen for i dag, fordi
Jeg vil godt have noget uploadet, og I vil sikkert gerne se noget fremskridt på den her, så det kan være næste gang, jeg har fået bygget lidt mere på farmen. Nu må vi se. Men jeg håber, I kunne lide videoen, og så ses vi alle sammen næste gang. Tak fordi I så med. Hej hej.